Vi skal have sat gang i dagens fjerde løb, Lilian Ulebjergs ærespræmie. Det er V4-finalen, det er Lundsdublens anden og sidste afdeling der også, så der er altså rigtig stor bevågenhed på dette fjerde løb. Afbud for 11 Sunshine Bee, de 11 tilbageværende heste er på vej mod startstedet. 50. Der går fladen ned i starten, er gået 3 Supermento forsøger helt frem til 2 Alpha Peak. Alpha Peak hurtigt for start, 3 Supermento vil gerne have længden på Alpha Peak, men kan den få det? Alpha Peak, Christian Clausen, Supermento, de kører lidt om det ind mod første sving. Nicoline Nicolaisen, hun trykker godt nok på, og så galopperer 2 Alpha Peak. Galop for favoritten til spillet til 19 for 10 Alpha Peak. Hun vil til spids med 3 Supermento, og kom det. Den er i trav på ny Alpha Peak, men taber jo uhyggeligt mange længder, selvom galoppen måske ikke var helt så lang. Boss sidder i ryggen på Supermento, dernæst sidder indvendig i 7 Tellers. Axel Brogaard på vej fremad igennem anden spor. Vi fik rigtig høj fart de første 500 meter, hvor 4 Axel Brogaard trykker til 3 Supermento nu. Hun er helt ude og ligge ned nærmest i vandretstilling. Det gør Svendsen det samme med 4 Axel Brogaard. Fiakse Brogaard overtager spidsen med omgang til mål, har 3 Supermento som den nærmeste. Galop så vi pludselig for nummer 1 Boss. Galop for 1 Boss og Jeppe Juhl, det er foran Fiakse Brogaard. 3 Supermento, så kommer den frem i anden spor, nummer 8 Askemolar. Indvendig 7 Tellers, dernæst sidder 6 Usma. 5 Curfew er det også, men Svendsen op mod de første 1000 meter, klokker vi der. 16,2 viste mit stop på de første 1000 meter på 4 Axel Brogaard. Fremad igennem anden spor 8 Asger Molar, indvendig 3 Supermento. 5 Curfew sidder, ser vigtig ud i anden par udvendig, så kommer 2 Alpha Peak. 2 Alpha Peak i fornyet angreb ude i tredje spor i øjeblikket for Christian Clausen, men er den på en mission, den kan fuldføre her, så er den godt nok giftig gående. Asger Molar forsøger at svare op. Alpha Peak, den tonser på fortsat ude i tredje spor. Alt imens Svendsen sidder og pakker feltet lidt med 4 Axel Brogaard. 4 Axel Brogaard klar til at linde lidt på linerne af Hans Svendsen, når de kommer ind på lige bane. Inde i ryggen sidder der en hest også med kraft og sparet Supermento. Asger Molar udvendig. Alpha Peak, den kan endnu. Uhyggelig nok. Curfew forsøger ude i banen. Det er 4 Axel Brogaard. 8 Asger Molar. Alpha Peak kommer en gang til. Curfew helt ude i banen. Sikke et opløb vi får her i V4-finalen. 4 Axel Brogaard, Alpha Peak midt i ballen, Curfew udvendigt. Det er Alpha Peak. Sikke et løb, den gik Alpha Peak. Den satte uhyggeligt mange dyrbare meter til ind imod første sving, da den galopperede i spidskampen med 3 Supermento Alpha Peak. Men alligevel så opgav han aldrig Christian Clausen. Han sad som sidste hest ned ad stadion langsiden, vred på i tredje spor. I opløbet var der 3 hester, der kunne vinde. Indvendig 4 Axel Brogaard, mellem heste 2 Alpha Peak. Helt udvendigt kom Curfew, og den kom stærkt, og vi ved, yderbanen tæller godt her i Aarhus. Men midt imellem det hele, der blev det blot. Det blev blot for Christian Clausen. Det blev 2 Alpha Peak. Det var godt nok saftigt det her. Nu skal vi selvfølgelig, vi ved godt, at yderbanen tæller meget hårdt her. Alpha Peak er udråbt som den forløbige vinder nu. Man skal altid passe på den her yderbane i Aarhus. Det har man altid skulle, når de kommer med en 5-6 længder imellem dem, eller 4, hvor mange der nu var. Så ved vi godt, at yderbanen i princippet altid har fordel. Men jeg havde på mit live speak også fornemt, at det var 2 Alpha Peak, der var først på målstregen. Sikke et hoved, sikke en skald, der sidder på denne Alpha Peak, og komme tilbage her og vinde løbet efter de problemer, der var i et sprinteropgør. Det viser altså, at den er, som Christian Clausen sagde det indløbende, rigtig billigt inde i forhold til sin kapacitet. Det fik vi svaret på her. Vi har også mange gange hørt Sten Juhl omtale den her hest positivt. Det bliver rigtig spændende at høre, hvad Christian Clausen kan fortælle til Honum efter den her fantastiske sejr. Christian Clausen, han vinder Lilian Ulebjergs ærespræmie med Alpha Peak. Tillykke, Christian. Ja, tak. Kan du så bedre forstå, hvorfor vi skulle have billeder af dagens profilhest? Ja, men jeg sagde også lige til Kold, de skal være rigtig gode for, at jeg kan vinde med den. Omvendt, Christian, så skal du fortælle lidt om, da I kører fra start. Altså, hvad tænker du der? Jamen, jeg skulle sådan lige se, hvor starten gik, og så da jeg øjnede, at jeg kunne holde spidsen med en halv længde, så prøvede jeg selvfølgelig det.
Og ja, så var Supermentor er rigtig hurtigt fra start. Nåede du at opdage, at den begyndte at rulle? Ja, det gjorde jeg. Jeg synes jo, jeg holdt bare den der halv længde for at lige afvise den ind til Svinge. Men så begyndte han bare at tage op travet og begyndte at søge der. Jeg ved ikke, om han ikke var... Han plejer altid at være frisk nok, men det var ligesom om, at han ikke rigtig tog sig frem lige der. Så det var ikke så godt. Hvad tænkte du så bagefter? Altså normalt er det jo kørt i den her klasse med en fejl. Ja, men det tænkte jeg også lidt i tvivl. Så kørte lidt ind, men så tænkte jeg, at han er også stor favorit, så man er nødt til at prøve trods alt. Ja, lige ved at sige, at i mine øjne er det vinterens præstation. Altså, det er noget af det bedste, jeg har set i år. Ja, men det er helt sikkert. Det var ikke almindelige hester. Det var rigtig godt felt herude, og bare runde med 8-900 i tredje spor. Det er rigtig flot. Ja, det er uhyre flot. Når man kigger i programmet, så står der jo selvfølgelig også Scarlet Knight som far, men nok så vigtigt, måske vil jeg sige, Funny Hill som mor. Altså, det er jo en uhyre god søskendeskar, den har at leve op til den her. Ja, det er jo helt sikkert. Der er jo Montgomery Hill i hvert fald. Den har noget at leve op til, og holder og fusser det på den, så klatrer den godt op i klasserne. Der er nogen, der har sagt til mig, at den her hest, den ender i DM for ældre heste. Hvad siger du? Ja, men den... Det skal man selvfølgelig passe på med at tage for store ord i munden, men han har potentiale til at blive en rigtig tophest, men han har også haft problemer med bentøjet, så det er jo sådan lidt balancegang. Hvorfor tog I den lille lastbil i dag og ikke have den store med 6 hest til dig? Ja, det er nok godt nok. Jeg er rigtig at koncentrere mig om de her par stykker. Må jeg have lov til at ønske tillykke? Tak.